Du står op og går arbejde, når din vækko den har ringet. Ja, du hører, at Jesus han kalder, men du lader som ingenting. Så kommer du hjem fra dit arbejde, tænder dit tv. Ja, du hører, at Jesus han kalder, men du lader som ingenting. Så børster du dit tænder og kravler i dit seng. Ja, du hører, at Jesus han kalder, men du lader som ingenting. For det er jo træls, ja træls, det er da frygteligt træls, når han i kærlighed sådan kalder hele tiden. Ja, det er da træls. Men så vågner du hen over nat, det låter jo lidt af røg. Men når jeg var, det er nok en nabo, der sidder ude og terrasserer for sig en smøg. Men du står alligevel op, for det kunne jo ske, at du engang i går aarhus har glemt at slukke kaffemaskinen. Ah, men det var da træls, ja træls, det var da frygteligt træls, hvis du engang i går aarhus har glemt at kaffemaskinen. Ja, det var da træls. Men så ser du ud af dit vindue, det regner jo med ild, og alt hvad du kan høre er sådan en blanding mellem voksen og barneskrig. Men du børstede jo bare dit tænder og kravlede så i dit seng. Ja, du hørte godt, når Jesus han kaldte, men du lå jo bare som ingenting. Ah, men det var da træls, ja træls, det var da frygteligt træls. For hvorfor var det, at Gud han skulle komme sådan lige nu? Ja, det var da træls. La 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 la. Ja, hvorfor var det, at Gud han skulle komme sådan lige nu? Ja, det var da træls. La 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 la. Ja, hvorfor var det, at Gud skulle komme sådan lige nu? Ja, det var da træls. La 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 la. Hvorfor var det, at Gud skulle komme så lige nu? Ja, det var da træls.